Det er bare i går. Hvad laver du? Jeg siger bare, at med de 2 øjne, du har i år, hvad end du flere har i øjne, og næser, og røv, og fisser, og maver, og bryster. Det skal jeg bare hænge mig. Jeg skal simpelthen så meget. Det kan stoppe med at gå hen noget, vi har til at sige. Ja, nej, jeg henter den lige. Jeg henter den lige, fordi du kan ikke styre det. Jeg sagde, at styre det. Man kan hun god røv. Skal du pakke dig lige nu, skal jeg svømme? Nej, jeg skal ikke. Nej, overhovedet ikke. Jeg skal slappe af. Skat, du kommer gående mega hurtigt. Det går præcis samme fart, som jeg altid gør. Nej, jeg elsker dig bare for gange 1,8 mere, end du gør, når du går normalt. Jeg elsker 2,9 lige nu. Hvad? Jeg elsker dig 2,9 lige 2,9? Det var meget. Derude i dit overhoved. Jeg slog mig selv i øjet. Fuck, hvor jeg elsker dig. Skat. Hvorfor græd du over, at Pernille er min bedste veninde? Det er virkelig mærkeligt. Du er dejlig. Og du er gange 8 så dejlig. Du er 8 gange så dejlig som Pernille. Mindst. Stop. Kan du høre mig græde om hende? Hvad siger du? Hvad? Hvad sagde du? Jeg sagde, der var så meget græd. Der var 4/5 gram. Martin. Ja. Tag dig lige sammen. Ja. Kan du ingenting? Ja. Godnat. Kan du godt sove nu? Ja. Ja. Optager du film med mig lige nu? Hvad siger du? Optager du en film af mig lige nu? Jup. Hvor lang er den fra en skala fra 1 til 300? 8. Okay. Men det er kun så du kan se i morgen, hvor åndssvagt du er. Hey, Martin. Hvad? Ja, der er ingenting, der er sørgeligt lige nu. Jo. Hvad er det, der er sørgeligt? Det var fordi, jeg sagde... Du skal grine af mig. Hold nu op. Jeg sagde... Vil jeg gerne bytte med Anders? Og så sagde jeg græd ikke engang bræktår. Jeg græd bare selv. Undskyld. Hvad siger du?
Undskyld, ja. Hvad? Jeg sagde undskyld, naboer. Nå, det kan godt være, du skal sætte en seddel op i morgen. Man sagde... Det gør mig simpelthen... Du gør mig simpelthen så glad. På en skala fra 1 til 10, så gør du mig 18 glad. På en skala fra 1 til 10. Det er mere end has. H-A-S-H. M-A-A. Nej. M-A-J. R-I-H-U-A. M-A. Marijuana. Oh my fucking god, hvor jeg elsker dig. Lad mig vise tænder. Jeg kan slet ikke holde det ude. Kan du tage tårer af mit ansigt? Jeg har ikke nogen. Vi kan se et eller andet inde på sofaen. Nej, du skal til at sove. Du skal falde. Hvad er der på sofaen nu? Ingenting. Hold nu kæft. Hvad er der fucking på sofaen? Martin, bliv her. Martin! Hvad er der på sofaen? Hvad sagde du? Vil du godt være sidde og ligge dernede i sengen og sove? Ja, men hvad er der på sofaen? Der er ingenting derinde. Hvad er der på sofaen? Hvor lang er den film? Jeg vil se den på tabsen. Hvad siger du? Jeg siger, der kan se den på tabsen. Jeg siger, det kan man slet ikke sende på tabsen. Undskyld. På Chatsnet. Kan du ikke selv høre, hvad der var galt med det, du lige sagde? Hvad siger du? Kan du ikke selv høre, hvad der var galt med det, du lige sagde? Kan du få mig nogle chapsticks, hvis vi Chinese? Kan du få os nogle chapsticks? Martin. Hvad? Hvorfor er du forkert? Lad være med at ryste den. Jeg ryster den ikke. Jeg lægger den bare over dig. Men rigtig ende først. Så. Nu putter jeg mig også ned, så skal vi sove. Hvad? Nu putter jeg mig også ned, så skal vi sove. Du kan igen se noget med de der forsættens. Nej. Ja, det gør jeg lige. Hvad siger du? Det gør jeg sgu lige. Hvad gør du lige? Vent lidt. Vent lidt. Skat? Ja. Det er bare så de